I Danmark producerer man biogas ved, at biomasse i form af husdyrs afføring bliver pumpet ind i en iltfri reaktortank. Derfra spiser bakterierne det organiske stof, hvorefter bakterierne udleder 2/3 metan og 1 CO2. Undervejs bliver gassen ført ud i en reaktortank og bliver derefter brugt til energiformål. Biogassen kan udnyttes direkte som brændstof, ligesom kul eller olie gør. Det foregår i en gasgenerator. Gasgeneratoren kan producere el. Udover det skal gasgeneratoren bruge køling ved hjælp af vand, fordi at gasgeneratoren bliver varmet op. Det vand, som bliver varmet op, kan bruges som fjernvarme til f.eks. boliger og kontorer. Når husdyrgødning, restprodukter fra fødevareindustrien eller andre typer organisk materiale, f.eks. kløvergræs fra økologiske marker, tilføres til et biogasanlæg, omdannes en del af biomassen til biogas. Biogassen kan fortrænge naturgas og andre fossile energikilder. Den afgassede biomasse anvendes som gødning og jordforbedringsmiddel på markerne. Den afgassede biomasse indeholder alle de næringsstoffer, der bliver tilført biogasanlægget med det organiske materiale. I biogasanlægget nedbrydes kun cirka halvdelen af det organiske kulstof. Dermed recirkuleres der også kulstof til jorden ved den afgassede biomasse til gavn for jordens fremtidige frugtbarhed. Den afgassede biomasse er et bedre gødningsprodukt end den rå gylle. Fordele og ulempe ved biogas. Fordele. Biogas kan medvirke til at formindske forbrug af olie og kul. Afgasning giver en bedre energiudnyttelse af biomasse og bionedbrydeligt affald end afbrænding. Biogas produceres på danske råvarer og sikrer derfor uafhængighed af import fra andre lande. Ulemperne. Den største barriere for anvending af biogas er den finansielle aspekt. Det er pt. Rigtig dyrt at investere i biotanke. En anden udfordring ved fremstilling af biomasse er placeringen. Dette er et problem PGA i naboer, natur og landskab, og i forhold til anden industri. Prisen for at producere energi som biogas er cirka dobbelt så høj som at producere normalt vand på et kraftværk. Biogasproduktion har dog en fordel, at det mindsker miljøproblemerne fra landbruget, som genanvender næringssaltige afgasset hygieniserede gylde til markerne, samt til at minimere lugtgenerne og ammoniakfordampningen fra gylden. Derfor har biogassens sideeffekt i mange år været energiproduktionen, men nu hvor biogassen fortrænger fossile brændstoffer, har det fået en anden status som CO2-neutral brændsel, der fortrænger 20 gange den mængde CO2, som metanen fylder. Konkret er målet at udbygge med 20 nye store biogasanlæg. Energiaftalen fra 2010 har fastsat en afregningspris på 74,5 øre per watt. Med energiaftalen fra den 12. marts 2012 blev der vedtaget en ny støttemodel samt nye støtteordninger for produktion og anvendelse af biogas. Biogas i gassystemet. Et mål i den seneste energiaftale er at udbrede anvendelsen af biogas til andre områder end produktion af kraftvarme.